Goddag og velkommen til ugens ord. Og du spørger måske, hvorfor optage det på en dag med så meget dis og tåge, som der bogstaveligt talt er her omkring pottemagerens hus i dag. Det er meget bevidst, fordi jeg oplever det som et billede på den tid, vi lever i. Der er rigtig, rigtig meget, som er tåget og ugennemsigtigt. Jeg har ofte blevet gjort til nar over min tro på Jesus Kristus, og om ikke du, der ser dette, kan sige det samme. Der har været spottende og hånende ord hen ad vejen, at vi er svage, og alt det med Jesus, det er bare en krykke, og hvad andet, der nu kan siges om det. Jeg må bare sige, at jeg står her på denne januardag 2011 og siger, at jeg er et lykkeligt, lykkeligt menneske, som der tror på Guds søn, Jesus Kristus, ikke som en fabel, men som en realitet. Og midt i alt det tåge, midt i alt det ugennemsigtige, der vil jeg gerne bringe et enkelt ord for denne uge, og det er Hebræerne 13:8, hvor der står, Jesus Kristus er den samme i går, i dag og til evig tid. Vi lever bogstaveligt talt i en tid, hvor det, der er tilsyneladende sikkert i dag, det er ikke sikkert, det er sikkert i morgen. Hvor det, du måske bygger dit liv på i dag, du kan vågne op i morgen, og det, du byggede på i går, det er borte. Det kunne vi nævne mange, mange eksempler på, men sådan er faktisk denne ugennemsigtige tid, vi lever i nu. Prøv at tænke på en Lene Espersen, uden at det skal være et politisk budskab, så fløj hun til Qatar her for nogle dage siden, og der var hun den absolute ubestridte leder med stor karisma for sit parti, og da hun fløj hjem halvanden døgn senere, der var hun klar over i maskinen, at det, som jeg var for halvanden døgn siden og har været de sidste 2,5 år, at det er jeg ikke om nogle ganske få timer. Bare et enkelt praktisk eksempel inde fra Christiansborg, hvor der også er så mange tågede og ugennemsigtige ting, løfterne der siges, og hvor vi bare siger, det gælder den dag i dag, at jeg har en mening, jeg har en politisk idé, indtil jeg får en ny, og den nye, ja, den kan komme måske samme eftermiddag eller i morgen. Så pludselig var hendes liv ligesom forandret, og sådan er der rigtig mange ting, der sker i disse dage. Forestil dig lige Brisbane i Australien. Forestil dig en by med 2 millioner mennesker, som har gået i seng en dag eller en nat, og ligesom været trygge, og alt var jo, som det plejer at være. Og så kom meddelesen i løbet af natten, der sker noget derude i naturen. Der er et vejrfænomen, der er på vej. Og i løbet af ganske, ganske få timer, så var millioner af menneskers liv forandret. Det, der var trygt den aften, den nat, de gik i seng, det var utrygt næste dag. Og som det står i dag, så må vi sige, det de havde for nogle få dage siden, det har de ikke mere. Det er revet bort. Igen, det tågede, det ugennemsigtige, det usikre, det menneskelige sikre. Men hvad er menneskeligt sikkert? Der er kun ét, der er sikkert i dette liv. Og hører du, hvad jeg siger? I dette liv. Jeg taler altså ikke bare om en gang i himlen. Jeg taler om, der er ét, der er sikkert i dette liv, og det er, at Jesus Kristus er den samme i går, i dag og til evig tid. At sætte sin lid til ham, at sætte sin lid til hans ord, at vide, at den hellige ånd bor i mig som min trøster, som min vejleder, som min advokat, står der. En, der taler min sag. Så må jeg bare sige, så bliver jeg ikke så afhængig af, om denne verdens sikkerhedsnet, det nu også holder i morgen, næste måned, næste år.
Men min afhængighed er ene og alene sat på min tillid til Gud. Jeg har et lille, næsten sammenkrøllet billede her i min lomme, som jeg lige vil tage frem. Og det viser denne lille 9-årige pige, Christina. Christina blev født på en dag med en stor tragedie i USA, nemlig den 11. september 2001. Den dag, hvor World Trade Center blev ramt og knust af to terroristflyvemaskiner. Den dag blev lille Christina født som en håbets baby. Men det var så sandelig på en dag med en stor tragedie. For nogle få dage siden, der blev hun ramt af en tilfældig kugle, og hun sluttede sit korte liv 9 år gammel på en ny dag med en stor tragedie, da en demokratisk politiker holdt et møde i byen Tucson i Arizona i USA, og hvor der var en 22-årig forvirret mand, som der begyndte at skyde omkring sig, først og fremmest for at dræbe politikeren. Men lille Christina, hun blev ramt af en af kuglerne, og hun døde den dag, 9 år gammel. Hun var faktisk politisk interesseret, hun var socialt interesseret, hun ville gerne gøre en forskel i samfundet. Og en voksen her inviterer hende med til dette politiske møde, der blev afholdt i et stort shoppingcenter i denne by Tucson. Og så blev hun ramt af en kugle. Igen bare et eksempel ud af det, der sker overalt. Hvordan en families liv pludselig blev forandret. De havde en 9-årig skøn lille datter, født den 11. september 2001. Og de vidste ikke, at på en ny dag med en tragedie for USA, blev deres lille datter revet bort. Som Barack Obama han sagde, der stod ud for hendes billede i en bog med hende, at hendes far og mor, de havde sådan sagt, Christina, du skal være en dejlig lille pige, der hopper rundt i vandpytterne. Og Barack Obama han sagde, hvis der er vandpytter i himlen, så hopper Christina rundt i vandpytterne lige nu. Igen så kan det lyde meget barnligt. Nogen vil grine af det. Ved du hvad? Jeg er hamrende ligegyldig, at andre griner af min tro. Jeg ved bare én ting, og det er nok for mig. Jesus Kristus er den samme i går, i dag og til evig tid. Det håber jeg også, at han er for dig. Sikke en tåge, vi har her. Vores nation, ja, for den sags skyld, hele verden ligger i en tåge. Vore kære politikere har lagt en plan frem til 2020. Mund den holder. Jeg kan garantere dig for, at den ikke holder. Tror du ikke Brisbane, de har lagt et budget, også for de kommende år? Tror du Brisbanes budget er fuldstændig smadret nu? Ja, fordi i nogle få døgn, der var de over for overmagten, når naturens kræfter slippes løs. Deres budget er smadret. Der er hundredvis af milliarder af kroner, der nu skal findes. Deres budget er smadret. Meget, meget andet bliver helt anderledes, end mennesker, politikere, ledere lover os i dag. Men én ting kan jeg love dig, der ikke bliver anderledes. Det er Guds omsorg for dig, Guds kærlighed, Guds nåde, fordi Jesus Kristus er den samme i går, i dag og til evig tid. Så elskede ven, sæt din lid til ham. Sæt din lid til ham og ham alene. Åbn din Bibel og lad ordet være en lygte for din fod og lyset på din sti. Find sammen med andre troende mennesker, der tror på den samme Jesus, og du skal få lov til at opleve, at midt i en tågetid, der har Jesus en banet vej for dig, hvor han vil lede dig trygt og sikkert fremad i år 2011, lige til den dag, hvor han kalder dig hjem til sig. Fortsat godt nytår. Gud velsigne dig her fra Pottemagerens hus.